Det unikke designerbadekar med en mindst lige så unik finish er nu helt færdigt. Det samlede omkostninger er kun $50. Et sådan badekar kan for eksempel få en finish, der ligner naturlig marmor, eller det kan se ud som om det er lavet af kunststen. Fantasiens muligheder for billig finish på sådanne badekar er næsten ubegrænsede. Jeg mener, at enhver, der ønsker det, kan lave et sådan badekar, da der ikke kræves særlige færdigheder. Deres fremstilling i garagen kan endda blive til en yderst profitabel lille virksomhed med en betydelig rentabilitet, hvor man kan opnå 1000% i fortjeneste. Der var både store og små fejl undervejs, og alt i alt vil projektets afslutning komme som en overraskelse for mange. Derfor hvis du ser denne video til ende, tror jeg bestemt ikke, du vil fortryde det. Du vil undgå fejl, som det er bedst ikke at gentage, og du kan undgå meningsløse udgifter og unødvendigt arbejde, så du sparer endnu mere. Seerne af kanalen Sange af Jasja Kossiak får denne vigtige information først. Dem, der endnu ikke kender til dette projekt, vil jeg hurtigt sætte ind i sagen. Og til dem, der allerede ved det, vil jeg meget kort minde om de vigtigste punkter. Så lad os tage det fra begyndelsen. Hej alle sammen. Jeg tog kun en lille smule Pinoplex. Pinoplex er en slags flamingo. Jeg gjorde pladerne ro på begge sider. Til 2 af pladerne limede jeg midlertidigt et lag pudseglasfibernet på den ene side. Med det fastlimede net kan de skrøbelige plader bøjes. Jeg limede 2 plader sammen langs kanten og markerede den ønskede bredde på bunden af badekarret. Jeg skar de nederste kanter af de bøjede plader til for at sikre deres hældning. Jeg limede de bøjede plader fast til bundpladerne. Jeg satte midlertidige afstandsstykker af træ på plads. Jeg tilpassede og limede pladerne til højre og venstre side. Jeg brugte afskæringerne fra de bøjede plader. På en enkel måde tegnede jeg den øverste linje af siderne op. Jeg skar siderne til i højden. Meget hurtigt fik jeg en let konstruktion, hvis form jeg var tilfreds med. For at give en let afrunding til højre og venstre side, limede jeg midlertidigt 4 vandrette lægter fast med skumlim. For at give bunden en hældning til afløb af vand, satte jeg midlertidigt lodrette lægter op. Hældningen blev den skulle. Jeg vendte det kommende badekar om. Jeg rørte en blanding til vandsætning op. Jeg påførte kun vandsætningen på samlingerne, da denne type skumplast, som kaldes ekstruderet polystyren, ikke absorberer vand og derfor heller ikke lader det passere igennem. Men polyuretanskumlim til byggeri kan lade vand passere. Jeg forbereder udskæringer af pudseglasnet. Jeg påførte et armeringslag med købt isoleringsmørtel og glasnet. Efter mørtlen var hærdet, blev produktets styrke forbedret, men kanterne var stadig ikke stærke nok. Jeg påførte vandtætning på indersiden. Jeg klargjorde igen stykker af glasnet. Jeg lavede armering indefra. Tykkelsen af armeringslaget er kun et par millimeter, så der skulle bruges meget lidt blanding. Jeg rettede formen på en af siderne til. Jeg brugte en midlertidig plade, som blev sat på, mens laget stadig var frisk. Da blandingen var hærdet, vendte jeg badekarret om og begyndte at finpudse overfladen med cementspartel. Efter spartelmassen var tørret udenpå, påførte jeg et købt slutlag, som bestod af en blanding af farvet sand, rørt op i en akrylbase. Meget hurtigt fik jeg sådan en skønhed. Sandhedens øjeblik kommer. Jeg hælder vand i. Kabinettet til dette badekar kostede mig kun $30. Det er kun 2.500 russiske rubler, eller kun 90 af vores hvide russiske rubler. Til finishen besluttede jeg at prøve ikke at bruge mere end 20 grønne. På bunden af mit badekar er de fleste samlinger koncentreret. Jeg venter et par timer. Jeg fandt ingen lækager. Derfor, for ikke at spilde for meget vand og ikke bøvle med at øse det op, da der endnu ikke er noget afløb, betragtede jeg den første test som bestået. Jeg bemærkede ingen lækager nedenunder, så der burde heller ikke være nogen højere oppe. Jeg grunder badekarret indvendigt. Jeg venter på, at grunderlaget tørrer, og begynder derefter at udjævne overfladen med cementspartel. Netop cementbaseret, ikke gips- eller akrylbaseret, da de ikke tåler efterfølgende fugt
og ødelægges med det samme ved kontakt med vand. Jeg lægger et link til en meget detaljeret video om alle de udførte trin i skabelsen af dette badekars designerkabinet under denne video. Hvis du ikke har set det endnu og gerne vil vide alle detaljerne, kan du se det. Selvfølgelig efter at have set denne video færdig først, da jeg mener, at der er vigtigere information i netop denne video. Jeg påfører det første lag spartelmasse. I videoen om dette badekarskabinet bad jeg seerne på kanalen Pesnejassi Kosjaka om råd vedrørende den indvendige finish. I kommentarerne under den video foreslog det engagerede verdenssamfund mange råd og løsninger. Efter det første lag er hærdet, påfører jeg et andet lag spartelmasse. Jeg udjævner overfladen med brede spartler. Jeg grunder den hærdede overflade. Med det tredje lag retter jeg kun de resterende fejl. Det maksimale antal løsninger blev foreslået af abonnenten Kirill fra Moskva, som for længst er blevet ikke kun en ven af kanalen, men også min ven. Det viste sig endda at være mere bekvemt at arbejde med cementspartel end med gips og akrylspartel. Man lærer så længe man lever. Så min ven Kirill overøste mig simpelthen med råd. Den første idé var at belægge badekarret med akryl, den slags der bruges til restaurering af gamle badekar. Den anden idé var at fylde badekarret indefra med tyk armeret beton. En mulighed var at hælde et epoxylag i, eller at lægge naturlige småsten ovenpå epoxyen. Dække det med emalje i flere lag, med vinylfilm med træluk, PVC-film til svømmebassiner, lægge mosaik og fuge med epoxymørtel, skaffe lidt emalje fra Sjelmashi-fabrikken og samtidig demonstrere, hvor god maling vores hvide russiske majtasker bliver malet med. Pak badekarret ind i tyndt træfiner under lak. Dæk det med linoleum. Brug mikrocement i finishen. Beklæd det med flodmuslingeskaller. Print en mosaik på en 3D-printer og beklæd badekarret med den. Mens indersiden tørrer, vender jeg badekarret om på siden. Jeg mener, at næsten alle de muligheder, som både Kirill og andre engagerede seere har foreslået, i princippet er levedygtige. Men de fleste er enten dyre, meget arbejdskrævende, vil gøre produktet meget tungere, eller det hele på én gang. Først prøver jeg at jævne spartelmassen med en spartel, derefter med en slibeblok med slibenet. Jeg har ikke lyst til at blive en mester i træarbejde eller mosaikkunstner. Det er nok for mig at være designer. I den forrige video om badekarrets skal dækkede jeg kun den ene side med en købt blanding baseret på farvet sand. Dette dekorative materiale sælges kun i store pakker her. Jeg brugte det til at beklæde vores skydelåger, lavet af Penoplex. Der var lidt til overs. Men hvis man køber det specielt til badekarret, rækker det til 10 badekar. Ellers vil der være meget til overs. Og overskydende materiale er der heller ingen, der har brug for. Udvendigt besluttede jeg at beklæde den anden side af badekarret som marmor. Det snavsede stykke gipsplade viste tydeligt, at det er bedst at fordybe sig lidt mere i marmorprocessen. Det er jo et eksperiment, hvor det er en god idé at afprøve forskellige muligheder. Og jeg fandt videoer af nogle helt utrolige mestre, som kommer et sted fra Østpå. Jeg prøver at lære og forstå nogle tilsyneladende helt enkle teknikker. Jeg er ikke original med marmor lavet af spartelmasse. Mine kollegaer, bloggere og gør-det-selv-folk har allerede brugt denne billige, men effektfulde finish i deres projekter. Måske er jeg kun original ved at være den første i verden, der har tænkt sig at påføre denne belægning på et hjemmelavet badekar, der består af 90% XPS-skum. Og jeg kan godt lide at være den første i verden. I gemmerne fandt jeg en gammel spartel med den rette bredde, og begyndte at øve de bevægelser, jeg havde set i nyttige videoer fra østlige mestre. Denne gamle spartel, sammen med andre spartler og nogle andre værktøjer, blev efterladt af de arbejdere, vi havde hyret til at renovere vores stue, som efter 1,5 dages arbejde og at have fået forskud, nærmest bare forsvandt ud i den blå luft, og en dag efterlod deres gummisko. Det er tydeligt, at denne spartel har udjævnet, eller måske tværtimod ødelagt, mange 100 kvadratmeter overflade. Der er tydeligvis en usynlig arbejdskraft gemt i den, som skal hjælpe mig. Det håbede jeg virkelig på. Hvad nu hvis de håndværkere faktisk blev bortført
af rumvæsener. I vores postsovjetiske område er vi så vant til, at bygningsarbejdere ofte forsvinder efter at have fået et forskud, at vi i tilfælde af en reel trussel måske ikke udviser den nødvendige overvågenhed. Vi forsøger ikke engang at redde dem fra fangenskab hos udenjordiske fjender, for vi er sikre på, at det hele skyldes den grønne slange. I min første hjemmelavede marmor besluttede jeg kun at bruge sort pigment og nøjes med nuancer af grå. Først besluttede jeg at trække en linje for at kontrollere og justere orienteringen. Selvfølgelig taler jeg om orienteringen i rummet. Jeg vil forsøge at følge denne linje med spartlerne. Alle ved, at mange kreative mennesker ofte drikker meget. Og det ser ud til, at jeg har fundet ud af, hvorfor. For en person, der drikker, er det meget lettere at skabe sådanne naturlige linjer, end for en, der ikke drikker. Kun ædru mennesker bliver tiltrukket af alt, der er lige og ret. Jeg drikker ikke særlig ofte, så min linje blev kun sådan nogenlunde. Det første kendte keramiske badekar i historien, det blev fundet i Indien. Det er 5.500 år gammelt. Det betyder, at vores indiske brødre ikke kun elskede Kamasutraen. Under udgravningerne i Pompeji fandt man et badekar af bronze. Dette badekar for VPS adskiller sig ikke meget i form fra sine forfædre. Badekar blev meget udbredt i Rom. Den egyptiske dronning Kleopatra elskede virkelig at bade. Ikke kun i vand, men også i mælk og urteafkog. I Europa i middelalderen blev badning betragtet som en synd. Folk vaskede sig meget sjældent. Dette førte til frygtelige epidemier. Jeg har hørt, at situationen der ikke er blevet meget bedre selv i dag. I Osmannerriget elskede man bade, og de blev ofte lavet af marmor. I det antikke Grækenland tog man bad siddende. For kvinder fyldte man det med varmt vand, og for mænd med koldt. Måske forsøgte man på den måde at begrænse fødselsraten. I Rusland begyndte man at bruge badekar i stor skala i det 15. århundrede. Først lavede man dem af træ, og i det 17. århundrede på grund af mangel på skov, blev de erstattet med stål. Under Peter den Stores regeringstid dukkede støbejernsbadekar op. De var meget dyre og kun tilgængelige for få. Badekarret blev først tilgængeligt for almindelige mennesker et århundrede senere. Faktisk for ganske nylig. Derfor tænkte jeg begejstret, at jeg var beskæftiget med en meget god sag. Jeg forsøgte at gøre et designerbadekar, som ligner marmor, tilgængeligt for alle. Jeg dækker det hele med et tyndt lag hvid spartelmasse ovenpå. Hvem ved? Måske vil man om et århundrede sige, at Jasja Kosak, arkitekten for Store Hviderusland, viste hele verden, hvordan man laver et designerbadekar for kun 50 amerikanske dollars. Det er derfor, jeg elsker fysisk arbejde. Man får så mange forskellige tanker. Der er noget spartelmasse tilbage, så for at det ikke skal gå til spilde, fortsætter jeg med at øve mig. Det smarte ved cementspartel er, at den kun er nem at arbejde med de første 3 dage efter påføring. Derefter bliver sådan en spartelmasse meget hård og bliver som sten, som beton. Og betonens styrke er netop det, vi har brug for. Og det her, det er slet ikke reklame for cementspartel. Først gik jeg over hele den indvendige overflade med et slibenet. Resultatet lod ikke vente på sig. Derefter gik jeg over til sandpapir med korn 180. Det var netop sådan noget sandpapir, de forsvundne arbejdere bad mig om at købe. Hvis du vil gentage min metode, skal du bruge beskyttelseshandsker. Kontakt med overfladematerialerne kan irritere huden. Arbejde med at udjævne er meget tilfredsstillende, fordi man straks kan se resultatet. Denne vinter har været meget hård i vores ellers ikke så kolde hviderussiske egne. Den meget gamle hund skal ofte ind i garagen for at blive varmet op. Selv dyret er tydeligt ikke ligeglad med mit værk. Det ser ud til, at selv hunden forstår, at det er noget af et mirakel. For bare et par dage siden bragte ejeren 6 stykker skumplast, 2 små sække
og en lille rulle net ind i garagen. Uden at anstrenge mig for meget, tryllede jeg lidt for fornøjelsens skyld. Og nu er der opstået et monumentalt værk, som man næsten får lyst til at danse rundt om. For teknologien er dog den samme. Der kommer en tid, hvor en vil slide i sit ansigtssved for at tjene penge til prestigefyldte badekar af arkitektonisk beton, som skrupelløse designere ikke tøver med at kræve $5.000 for. Eller spare op til moderne badekar af kunststen, hvis priser er voldsomt oppustede. Og andre vil se kanalen Yasha Kosjaks sange, tag $50, have det sjovt. Og meget snart vil det få et badekar, som selv oligarker vil misunde. Så sig mig, hvorfor arbejde for designere, når man kan arbejde for sig selv? I min marmor ser det ud til, at jeg faktisk har blandet flere teknologier, som jeg har set på YouTube. Jeg forstod for eksempel ikke, hvordan mestrene kan trække en portion spartelmasse så langt med spartlen. Mine strøg blev kun omkring 40 cm lange. Ideelt set skulle man med et strøg kunne fordele spartelmassen over hele kanten. På grund af dette forbliver samlingerne mellem strøgene synlige. Hele overfladen er derefter glattet med hvid spartelmasse. Derfor når jeg arbejder med sandpapir, fremhæver jeg ligesom teksturen. Her er det meget nemt at overdrive og slibe marmorstrukturen væk. Kort sagt er processen her lidt mere omhyggelig, end at dekorere, så det ligner mursten eller natursten, som jeg tidligere har brugt på mine tidligere produkter af skumplast. Der var en del tvivl og kritik i kommentarerne. Som jeg forstår det, kom det fra folk, der ikke tror på styrken af komposit baseret på XPS. Jeg bliver ved med at gentage, at det netop er en komposit, hvor sandwichpaneleffekten også spiller en rolle. Og det, at denne badekar består af 90% XPS, som man kan sige minder om flamingo, betyder slet ikke, at badekarets styrke er som flamingo. Mit første forsøg på marmorfinish kom til at se sådan ud. Vær ikke for hårde ved mig. Selvfølgelig kunne jeg gemme mig bag min nuværende rolle som intuitiv designer. For eksempel sige, jeg er kunstner. Jeg ser marmor sådan her. Men det er klart, at der stadig er langt til perfektion. Og der er noget at arbejde på. Men jeg tænkte, at det jo bare er mønstre. De har ingen anden funktion end at være dekorative. Hvis man bare placerer dem lidt mere korrekt, vil de være mere behagelige for øjet. Samtidig vil omkostningerne ikke ændre sig. Og da hovedtemaet er et billigt designerbadekar, besluttede jeg at stoppe der. I løbet af denne tid har jeg gjort garagen så støvet, især i det område, hvor der for nylig er kommet et præcisionsværktøj, en 3D-printer, at jeg nu kun er klar til at prøve med marmor igen udendørs, når det bliver varmere. Men hvis man øver sig lidt, er det faktisk ikke så svært. Grunder bruges igen. Og hvis man laver sådan et badekar for eksempel i en lejlighed under renovering, så er det faktisk lige det, lægen har ordineret. For den ene støvede proces står jo ikke i vejen for den anden. Men i garagen var jeg nødt til at bruge tid på at gøre rent. Især fordi hunden reagerede på alt det rod med en tavs bebrejdelse. En af de vantro skrev, at jeg ikke havde lavet et badekar, men en model. En anden lovede at tro på det, hvis sådan et vandfyldt badekar kunne holde i et døgn. En tredje er sikker på, at når jeg sætter mig på kanten, vil badekarret falde fra hinanden. Sandhedens øjeblik kommer meget snart. Hav tålmodighed. Jeg købte den billigste vandlås til badekar. Jeg fandt et hulbord med den rigtige diameter. Det var præcis det bord, jeg ødelagde på en skrue, da jeg lavede et etagefuglehus. Derfor var det slet ikke synd at bore i badekarret med det. Når vi går i gang med at lave sådan et badekar, risikerer vi ingenting. Produktionsomkostningerne er minimale. Vi lavede det, rørte ved det, drejede det rundt, og hvis man ikke kan lide det, kan det helt sikkert bruges i haven. Har man ikke en have, kan man altid give det til nogen, der har. Gaven vil helt sikkert blive værdsat. Badekarret har også brug for en base. Til basen besluttede jeg at bruge rester af EPS, der var til års for tidligere projekter. Bunden af badekarret blev lavet konkav for at sikre en god afløb af vandet. Men basen skal derimod være så flad som muligt. Der skal være plads til en vandlås nedenunder. Derfor kan man ikke undvære en base. Det første lag af skumplastrester følger bundenes form. For at opnå en jævn overflade besluttede jeg at prøve at ændre laget af skumlim.
Her begår jeg en fejl ved ikke at fugte overfladen først. Limen har brug for fugt. Jeg brugte også for meget skum. En base til et sådan badekar kan uden problemer laves af træ og jern. Men dette er måske den billigste og enkleste løsning. Der er allerede et badekar i huset, og dette er planlagt til at blive installeret under åben himmel. Vi supplerer vores Penoplex-land med dette, og træ er et lunefuldt og upraktisk materiale udendørs. Den anden del fugter jeg allerede på forhånd, og jeg påfører mindre skum. Den anden del begyndte at hærde betydeligt hurtigere end den første. Skundet i den anden del af fundamentet er fuldstændig hærdet, og på den første er det kun størknet i kanterne. XPS tillader ikke vanddamp at passere igennem, og uden adgang til fugt kan skummet tage meget lang tid om at hærde. Derfor rev jeg den første del af og limede den på igen, denne gang med fugt. Den præcise tilpasning af fundamentet laver jeg allerede med en sav. Derfor behøvede jeg egentlig ikke at gøre så meget ud af at ændre skumlaget. Man kunne bare lime XPS på tilfældigt, og så udjævne det hele på én gang med en sav. Det ville have sparet noget limskum, men jeg prøver altid at finde den nemmeste løsning, som måske ikke viser sig at være så enkelt alligevel. De sidste finpudsninger fra billedhuggeren på XPS'en. Alt er solidt og pålideligt. Nu er det som på et apotek, eller næsten. Jeg har allerede forstået, at hvis badekarret ikke falder fra hinanden under testen, så holder jeg mig helt sikkert inden for $50. Og det kan endda blive en meget profitabel forretning i garagen. Det kræver bare at hæve kvaliteten en smule. Og det er til at klare. Sådanne badekar, mener jeg, kan nemt sælges for $500. Det vil sige for 40.000 russiske rubler, eller for 1.500 af vores hvide russiske rubler. Og det er betydeligt billigere end et hvert designerbadekar. Samtidig vil rentabiliteten være ret høj. Op til 1000%. Hvad siger du til det, Elon Musk? I starten kan jeg nemt klare at lave 10 af sådanne badekar om måneden, og derefter kan forretningen skaleres op. Min kone, sønnerne, datteren. Jeg giver denne idé til små virksomheder. Jeg er i godt humør i dag. Herefter kører det hele efter den sædvanlige rutine. Af alle de overvejede muligheder for indvendig finish, tiltaler muligheden med at fylde badekarret med akryl mig mest, som bruges til restaurering af gamle badekar. Men da jeg så, hvor meget det kostede på internettet, forstod jeg straks, at jeg bestemt ikke kunne holde mig inden for $20 med finishen. Og så stødte jeg på spraymaling til badekar og keramik. Jeg vidste ikke engang, at sådan noget fandtes. Det er mange gange billigere end akryl. Det viste sig, at det var tilgængeligt i den nærmeste store byggemarked. Jeg tog derhen og købte 2 spraydåser. Jeg dækkede porten til med plastik. Jeg fjerner støvet fra overfladen. Jeg snuppede det. Min kone havde neglelakfjerner. Jeg affedter overfladen. Da jeg begyndte at male, genkendte jeg straks den velkendte lugt af maling. Malingen, som man ofte brugte før akrylens tid. Da jeg læste ingredienslisten på dåsen, viste det sig, at det var almindelig alkylmaling. Jeg havde ikke forestillet mig, at man kunne opnå sådan en koncentration af dampe i luften ved at male med små spraydåser. Heldigvis havde jeg en gammel respirator ved hånden. Derfor begyndte spraydåserne aldrig at tale til mig. En standard spraydåse indeholder 520 ml maling, sammen med gassen, der sørger for forstøvningen. I virkeligheden er der kun 300-350 gram maling i en dåse. For prisen på en spraydåse kan man købe en dåse god alkylmaling, der vejer fra 1 til 2 kilo, afhængig af producenten. Havde jeg vidst det tidligere,
ville jeg straks have købt en almindelig dåse alkydmaling og sparet endnu mere. Når vi maler badekarret med flere pålidelige lag alkydmaling, får vi endnu et lag vandisolering. Det første lag, vil jeg minde om, giver en fuldstændig vandtæt overflade. Udvendigt dækker jeg badekarret med en almindelig akryllak til sten, mursten og beton. Det er en velafprøvet, vejrbestandig løsning. Jeg gør mig ikke så meget umage med at færdiggøre bunden, for jeg kan næsten ikke vente med at gå i gang med testen. Der findes jo også alkyllak. Hvis jeg havde vidst tidligere, at disse lakmalinger er egnede til badekar, ville jeg også have malet indersiden, så den lignede marmor. Uden at gøre mig alt for umage med at gøre den perfekt. Spor er ikke helt perfekt stenhuggerarbejde. Vi vil bare have gjort det endnu mere autentisk. En af de store fordele ved sådan et badekar er, at man kan vende det selv hvis man er alene. Jeg har endnu ikke lavet overløbet, da jeg stadig ikke ved, hvilken side der bliver fronten. Jeg har læst så mange kommentarer, at jeg blev bange for at teste det i garagen. Hvorfor skulle I skræmme mig sådan? Nu må jeg gøre det herude i kulden. På et smart designbadekar kan man spare på beslagene. Den blå prop giver et retro-look. Jeg er jo designer nu, så jeg kan se stilen. Jeg har glemt, hvordan man beregner volumen af beholdere med sådan en form. Så lad os regne det sammen med en spand på 11 liter. Den første spand. Den anden spand. Det hælder varmt vand i. Den tredje spand. Den fjerde. Den femte. Den sjette. Den syvende. Den 8. Den 9. Den 10. Den 11. Den 12. Den 13. Den 14. Den 15. Den 16. Den 17. Den 18. Jeg er træt af at bære det. Hanen udenfor er lukket for vinteren. Den 19. Den 20. Den 21. Den 22. Hvis det var sommer, ville det helt sikkert tage en dukkert. Men jeg er blevet forkølet. Ha' lidt medlidenhed. Den 23. I alt 250 liter. Og det svarer til et meget stort fabriksfremstillet badekar. Og det ser ud til, at der kan være lige så meget mere. Jeg har tydeligvis overdrevet med volumen. Men det er jo et designerbadekar til pseudorige. Og sådan badekar skal ikke være små. Derfor laver jeg en fuld test med 500 liter, når det bliver varmere. Undskyld. Og jeg laver det nok som en separat, sandsynligvis kort video. Jeg lavede lignende om vores lille pool, lavet af XPS, som er klar til sin 4. sæson. Det er blevet aften, men vandet er stadig varmt. Og i et designerbadekar af beton eller kunststen, ville vandet for længst være begyndt at fryse. Så for ikke at gå glip af de mest detaljerede tests af dette badekar, efter reel brug med alle beregninger og bemærkninger, giv et stort like. Abonner på kanalen Sange af Jascha Koschak. Abonner på YouTube, VK-gruppen, TikTok og Send. Alle links er under videoen. Tryk også på klokken, så vil du helt sikkert blive informeret. Må der være fred i hele verden. Tak. I starten af videoen lovede jeg at fortælle om den store og lille fejl. Den store fejl er mig, og den lille er, at det er bedst at tænke sifonen lidt ned i bunden. Et par dråber vand bliver ikke helt tømt, og om den uventede afslutning på projektet. For dem, der ikke troede på det, er det virkelig uventet.